Hej alle sammen. Vi vil gerne ønske jer en rigtig glædelig jul. Vild med dans er du overstået, og nu er det tid til at glæde sig til maj måned, hvor I har en chance for at tage med os to til Lübker og spille en masse golf. Tjek videre inde på linket. Og vi håber, vi får noget rigtig godt vejr. Og hvis I ikke kan ramme bolden, så danser vi om aftenen.